Jeg har åbnet Sumo Paint. Som det ses, har jeg min værktøjslinje herude til venstre. I bjælken heroppe indstiller jeg de enkelte værktøjer, sådan at hvis jeg for eksempel tager et andet værktøj, så skifter bjælken også her. Nogle ganske få værktøjer, for eksempel beskære billede her, det kan man ikke indstille på nogen måde. Det er simpelthen bare at indramme det, man vil have beskåret, og så give slip med musen. Pil tilbage. Heroppe minder Sumo Paint om stort set alle andre programmer. Det er for eksempel her ved File, jeg skal vælge ny, eller hvis jeg vil åbne et billede fra min computer. Jeg har filtre til at lægge her, sådan at jeg hurtigt kan lægge et filter på mit billede. Herover zoom ind og ud. Vælg farve. Hernede der vises den forgrundsfarve, man har valgt altid. Så hvis jeg nu klikker herinde, så ændrer den sig. Er det ikke en rød, jeg har brug for, kan jeg vælge en anden farveskala herover og vælge farven. Hernede man holder styr på layers, hvis man begynder at arbejde i lag i Sumo Paint.